bliver verdensberømt nu? Er meget berømt lige her i det her øjeblik. Hvad hedder det? Berømt. Berømt. Det er et sjovt ord. Det, jeg har haft det i mit liv, det der med at se de andre kunstnere, der var kendte, og jeg ville gerne være kendt. Og ville jeg gerne være kendt. At det er fuldkommen enestående, at vi er her, fordi det er enestående. Altså, ikke? Går vi herhen og går forbi her og tager brillerne af og åbner det her, og så åbner det, og jeg kan tage det hele vejen rundt, ikke? Og så kan jeg gå herud, og så kan jeg kigge op. Jeg kan høre udenfor. Men når jeg kigger op, så kan jeg kigge igennem skyerne, og så er der altså bare endnu længere. Der er bare totalt uendelig langt, ikke? Og jeg er en del af det. Jeg går på den her mærkelige kugle her, og nogen har syet tøj og ude et andet sted, og det er kommet hen. Det er jo fuldkommen vanvittigt, hvad det er for noget, jeg er med i. Og for jeg skal kunne rumme det, og erkender det, er fuldkommen fantastisk, og tusind tak for det, jeg er det. Så hvor mange gange kan jeg være taknemmelig for det om dagen? Og det bliver faktisk ret let ved at tegne og male. Så uendeligt breder virkeligheden sig ud og fordeler sig i alt. Og det er også den måde, jeg tror, jeg skal videre på en gang. Det er det, der jeg skal bredes ud og fordele mig i alt. Det kan godt være, at der er noget med sindet og spiritualiteten og genfødslen, men altså, den ser jeg mere som er den idé, som er den livsformåen, jeg har, at den på en eller anden måde lægger sig, den bliver jo lyttet til af andre en gang imellem. Og jeg, ligesom jeg lytter til andres livsformåner, og på den måde fordeler... Nu får jeg lyst til det gyldne heroppe. At det fordeler... At min genfødsel... Den er der allerede i gang, altså. Det er ikke noget, der sker bagefter. Min genfødsel bagefter, så stopper den jo. Så kan folk i deres genoptagende memorandum tage noget ind, måske, eller læse en bog, eller se et billede, og fødsle mig videre på den måde. Det var den måde, jeg også trækker Picasso og Richard Mortensen og Klee, Kandinsky, dem, jeg synes er mestrene. Schiele, Egon Schiele, der med hans personbilleder. Jeg ved ikke, om vi kommer ind på det på et tidspunkt, men altså for mig det der med at have mennesket foran mig. Sådan helt ind her, og så ind under, ned her, og få fat i det hele. Det synes jeg er en vidunderlig måde at have kontakt til hinanden på. Det kan have en form for sensualitet, det kan have en form for åndelighed, det kan have en form for dialog, at man ser, og at man virkelig ser. Der er noget at se, det er en ting, men virkelig at se. Virkelig og uhemmet have brandpunktet der i 1,67 cm, som den der glaslinse, der er derhenne, er virkelig, virkelig at se. Mm.
Det her spindelvæv hår herovre. Jak. Igen. Er det. Mit liv er så, i vores verden her, det er så hamrende tænkt. Så jo mere jeg kan bagefter stille mig op foran lærer, så kan jeg begynde at snakke om det, og så får jeg en hel masse ud af det, synes jeg. Det er det samme som at med det samme vide, hvad jeg skal have ud af rejsen. Jeg planlægger min rejse. Men indtaget er det først i evalueringen bagefter, at jeg finder ud af, hvor meget jeg skal, eller hvad det er, jeg kan få ud af den. Min lyst ved at male på den her måde, det er, at jeg kommer ind i en proces, hvor de her hænder, den måde, jeg holder penslen på, den måde, mine øjne tolker det, det ser, og det er, hvordan det her bevæger sig, det står ikke engang stille, altså. Men den forenelse skaber noget, som en gang imellem bliver overraskende for mig selv. Og det synes jeg er en, det synes jeg er et meget værdigt mål at have i sin dag. Jeg overraskede mig selv i dag. Jeg har et billede, jeg har malet mig selv. Jeg ved ikke, om jeg kan bruge det her, men jeg er det jo. Jeg synes, jeg er der. Det her. Jeg er jo helt. Måske skulle jeg lade det stå her og hvile, så kan jeg en anden gang tage det ud af den her kontekst og gå ind og være sød ved det og fylde rum ud eller sådan noget. Tænk, hvis man må være sådan over for sig selv. Helst vil jeg ikke vide, hvad jeg får ud af filmen. Jeg ved ikke, om jeg har ikke engang noget håb, kan man sige direkte. For mig er den her film, som jeg er ved at lave sammen med William, det er en gave, jeg pakker op. Hej med dem, og så er det her i weekenden, vi skal danse disco. Er det i aften? Wow! Ja, ja. Jeg bliver lille. Du skal se, jeg kravler jo hen ad gulvet langs med de andre børn. Jeg snakker til dem. Jeg skiller dem ud, og jeg lægger mig ud med forældre, fordi jeg er mærkelig. Og jeg synes det er ikke, fordi jeg synes ikke selv, jeg er mærkelig, men jeg bliver et barn. Når jeg danser, og jeg danser mig igennem, så kan jeg, og der kommer nogen gående, så vil jeg helst hen. Og det er ikke, fordi jeg vil ses kun det der. Men jeg synes bare, det er kæmpe dejligt sjovt at finde barnet i mig. Jeg bruger det også i seksualiteten. Altså, det er der, at min reaktion, min erektion og min reaktion har det super godt. Det er, når jeg ikke bruger hovedet særlig meget. Jeg har meget egen seksualitet. Det er sådan noget her. Taget en stor, stor, varm dunting på og gået ud på søen om vinteren, midt om vinteren, og lagt den ned og åbnet den op og lagt mig splitter nøgen derude og fået stiv pækker og været op i verden. Ja, sådan noget gød. Det er helt mærkeligheder. Jeg elsker det. Altså, på en måde elsker jeg det. Og så nu er jeg blevet mindre sådan seksuel i det, men jeg har stadigvæk det der med, gud, i dag har jeg kravlet nøgen rundt på sten, og altså, der er en klippe. Det gør jeg. Altså, hvis der er nogen, der har stået og kigget på, så ligger sådan en eller anden mærkelig mand derovre og æder sig op og ned af klipper. Men hold kæft, hvor lækkert. Hold kæft. Og det er en vidunderlig fornemmelse. Og så har jeg taget min iPhone og sagt, ja, det skal jeg lige dokumentere en gang. Jeg lader det kigge på mig selv. Det er jo ikke kun det her, der kører. Det er også mig selv, der kører på mig selv. Og bade. Og
og elske. Hvad skal du male? Ja. Er det rigtigt? Ja. Det lyder da spændende. Skal du med? Skal jeg male med? Bare grunde. Ja, det vil jeg altså ikke love dig. Jeg bare skal ud og grunde i morgen. Det kan det godt være. Det finder vi lige ud af. Man kan ikke se, at jeg er dødsens farlig. Altså, det er jo ligesom at have en springkniv eller et automatvåben. Og have papiret siddende indenfor og et par blyanter. Hallo. Husenes facade åbner op til stranden og til fiskerhåndsbåden. Nede ved hjørnet, kom lad os gå ind og spise et måltid og drikke lidt vin. Tiamo, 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 om kolde pjul. Jeg vil savne det, men jeg kan savne det længe. Kun en dør, det skiller sig fra. Og det har taget min hånd, og det har ført mig. Har det forført mig, eller hvad? Og dagen den vågner, øjne slår op under varme tæpper. Og min krop, og tiden skifter, og tankerne flyr. Og trappene langs havet spiller dagen revyr. Det er Tiamo, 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 Tiamo. Det er også det med at tegne. At tegne, det holder fast. Det tager tid. Man kan tegne hurtigt og sådan noget, men tegner og male, der bliver man i minutter, i kvarterer, nogle gange i timer. Mere det at bruge øjeblikket, ja, fange det og så bruge det, og ikke være bange for at blive ved med at bruge det der, fordi at længden af noget, jeg har perioder, jeg kan bedre sige det sådan, for jeg har perioder, hvor jeg skulle skynde mig, og jeg skulle nå så meget. Og nu skynder jeg mig ikke nær så meget mere, og jeg synes, jeg når lige så meget, og måske mere. Og det er fordi, at øjeblikket, ja, hvis man fanger øjeblikket, og det kan blive utrolig langt, så man kan, det er som dig, man kan trække det helt ud. Det er en vidunderlig måde at bruge sit liv på. Det er min dagbog, det er mit maleri, og det er øjeblikket, som jeg beskriver. Jeg sambeskriver det. Så letter jeg fra det. Det skal man gøre. Man skal gå ind og man skal forberede sig. Man skal være i nuet, og man skal evaluere det. Sådan gør jeg rigtig meget. Når jeg har været ude og male et sted, eller jeg har det der, så går jeg hjem, og så kan jeg være med mig selv i dagevis omkring det, jeg har været ude i, den der eksplosion, jeg har været henne i. Det er derfor, jeg gør det. Jeg elsker, når rum bliver skabt, og de kommer ud af kontekst. Og hvordan kan jeg gøre det, når jeg ikke kan paraglide ind over fodboldbanen, eller jeg ikke kan lægge 1,5 millioner og servere et langbord derhjemme, eller hvad det nu er. Jeg kan gøre det til et menneske eller til 4 mennesker nogle gange, og det er lige så godt som at gøre det til rum. AB.
billede. Hen over muren. Ind i huset. Palibar, palibar, palibar. Du må også gerne lægge lidt en anden retning. Du bliver meget retningsbestemt på en gang. Ja. Ellers så må jeg gå ind og bryde den. Med min konspiration. Oh, det er så lækkert, at jeg er bange for det, fordi jeg synes, du skal tage det her. Okay, jeg tager det tilbage. Okay, det var så lidt. Det var dejligt at være med. Fantastisk at være ukendt og kunne være sej. Jeg havde aldrig rummet, og jeg havde ikke aldrig kunne rumme det, tror jeg, at have været blevet kendt. Mit ego ville simpelthen flagre rundt, hoppe op og ned, og jeg ville slå mig gang på gang i det. Og i dag er der alligevel, så oplever jeg det, at der kommer folk hen og siger, goddag, er det ikke dig, der er den? Jo, det er mig, der er den. Wow. Og så er der alle hemmelighederne. Der er det også godt med at have tegningen og maleriet. Man kan male sine hemmeligheder. Og så kan man male dem over, men så ligger de inde under. Og så kan man male dem frem og lade dem stå fremme. Så kan folk kigge på ens hemmeligheder. Så de er ikke helt så hemmelige, men det er det alligevel. Og så... Så er der de her seende øjne der ligger. Så maler jeg, så bliver jeg næsten en skulptør, for jeg må flytte linjen og trække den ud. Det er derfor, man altid skal være i nærheden af et selvportræt.